Masser af rygter om Randers har spredt sig de sidste år, men hvordan startede det hele? Og er det virkelig så slemt? Jeg har ham! Arh, for helvede nyser! Hvad fuck laver du? Det ved jeg ikke. Hvad laver jeg? Ja, det er det. Skal vi ikke drikke en mokai? Hvad fanden er en mokai? Nej, du skal synge det! Hvad fanden er en mokai? Det skal jeg vise dig. Vent, sig lige mig, hvorfor synger vi? Det ved jeg heller ikke, men jeg har noget, jeg skal vise dig lige nu. Det ligner champagne. Og det smager af saftevand. Og man bliver fuld af det. Byen, hvor IQ'en er lidt lavere end gennemsnittet. Så er der rum, gutter. Hvor er du dem fra? Og hvorfor er der taget en bid af den her? Nu skal I bare høre. Hvad tror du det er, du har gang i? Jeg bare lige have lidt frokost. Det er godkendt. Perfekt. Hey! Randers The Movie. En fortælling om én flok drenge. Masser af mokai. Hyggeweekender. Duck a duck. Og det her. Et eventyr med både opture. Og det var ikke dosen. Prøv at se den fede ko, jeg har ramt herovre. Det skulle da min søster. Godt ramt. Og nedture. Den er noget godt nok våd. Det var den også. De tror på sig selv. Hvis den her gren den kan, så kan du også. Det ved du godt, jeg kan. Prøv nu at høre her. Du kan godt gå på vandet, hvis bare du tror på det. Jamen, jeg tror jo på det. Jamen, hvad venter du så på? Du kan godt. Ja, jeg kan godt. Okay, man, var du dum. Og udviser masser af kærlighed. Åh. Jeg bliver altså nødt til at smutte nu. Okay. Mellem mænd. Men så ligger du på fast. Hallo? Randers The Movie kommer snart i en biograf nær dig. Eller, nej, vent, det gør den ikke. Ja tak, det er dag, tak. Tusind tak, fordi du så med på den her video. Hvis du kunne lide den og godt vil se mere sådan noget her, så giv den et like og abonner på min kanal lige her. Kunne du tænke dig at se endnu en video, så kan du klikke her. Og så vis lige lidt kærlighed til alle de mennesker, der har hjulpet til. Vi ses snart igen.